Vi skal have fat i en ny ven af programmet. Ja. Kan vi vel godt kalde ham, ikke? Ven af programmer Facebook, kan man sige, ikke? Jo. Ja. Det er nemlig vores gode ven Hugo. Hej Hugo. Hej. Velkommen til programmet. Jo, tak skal du have. Hugo, vi snakkede sammen i sidste uge, fordi vi var faldet over den her annonce for dit foredrag. Yes. Som jo altså ret beset gik ud på, hvordan klarer man sig igennem livet, hvis man ikke er kommet ret så heldigt fra start. Ja. Ja. Var det ikke nogenlunde sådan? Så kan man selvfølgelig godt formulere det. Men altså, hvordan man kommer gennem livet på trods af usportslig kropsbygning, manglende kvindetække og stærkt begrænsede intellektuelle ressourcer. Det er jo det, der har gjort et indtryk, i hvert fald på nogle af jeres kolleger. Jeg har sågar oplevet her forleden dag, der blev jeg skidt interviewet til nordjyske medier. Der ringede en... man tror næsten, det er løgn, men altså det er rigtigt. Der ringede en kvindelig dame og spurgte, om hun måtte have lov at komme og lave et interview. Og fordi hun har også hørt noget om det her foredrag. Og tænkte sig, så dukker hun altså op en formiddag. Og jeg tror, hun var lige så overrasket over at se mig, som jeg var over at se hende, fordi jeg kunne se på hendes ansigtsudtryk dengang, at hun så mig. Hun tænkte ligesom så mange andre, han ligner sgu en mellemting mellem Låsby Svendsen og så Lenin. Og jeg tænkte dengang, at jeg så hende, gud, der er nogen, der er skudt efter hende, fordi det så ud som, der er susen svær med havl gennem hendes hår. Nej. Det sad til alle sider. Er det så jeg tænkte, det er sikkert noget. Jeg har ikke hørt noget knald, inden hun kom op, men så vidt jeg kunne vurdere efter hendes forsyre, så var det lige sket, og jeg tænkte, vi kan starte med at snakke om det, for det vil hun da sikkert gerne, om man så må sige, have behandlet, mens det lige er sket. Men hun var fuldstændig upåvirket. Hun kom glad ind, og så tænkte jeg, måske, hvis hun er udsat for noget grusomt, og ikke ønsker at snakke om, jamen så lav være. Og så lavede hun ellers et fint interview med mig, og jeg må da sige, at hun viser sig at være en særdeles flinke dame. Det var en stor fornøjelse. Nu er du også lidt glad for damerne, ikke Hugo? Nu skal jeg formulere mig lidt forsigtigt, fordi at jeg har jo også en kone, og det kan jo tænkes, selvom vi ikke bor sammen, det kan jo tænkes, hun sidder og lytter med, og så derfor så vil jeg gerne, at vi ligesom undviger det emne, og så for eksempel snakker om vejret, fordi det fryser i øjeblikket her, hvor jeg sidder. Ja, okay. Temmelig meget, og det ved jeg, det kan hun ikke lide. Så jeg vil hellere snakke om vejret end sådan noget som kvindfolk. Men i øvrigt kan jeg da fortælle, i går var jeg ude og holde et foredrag for 125 kvinder, mindst. Jeg kan godt sige, at det var altså livet. Tænk, for jeg gik rundt som ene mand. Det var det tidligere kvindelige arbejderforbund her i Aalborg. Ja. De ville så gerne høre sådan en klog mand, og vi hænger ikke på træerne. Og så... Der gik jeg rundt og slog ud med arme og ben, og jeg førte mig frem i en periode, der var jeg lige ved selv for kvalmen, fordi jeg tænkte, nu skal du sgu passe lige lidt. Men altså, det er meget, meget svært. Det er meget svært at styre sine udlandinger, når man går der som eneste hane, og jeg tror, jeg greb 2 kvinder i at stirre på mig med et drømmende blik. Hvor stiger de? Og det er jeg ikke vant til. Det møder jeg for eksempel aldrig nu, når jeg er i selskab med min kone. Så er det temmelig langt væk. Men jeg synes, det gik fint. Det gjorde det altså. De var meget, meget glade for, som de sagde, at jeg havde givet mig tid til at komme ud og fortælle dem om, populært sagt, hvordan det hele egentlig hænger sammen. Ja. Og hvordan hænger det så sammen, Hugo? Det tager det er jo det, jeg selv mangler at få et overblik af, men jeg synes, det gik virkelig fint. Og de klappede dengang jeg gik. Om det var fordi jeg så endelig gik, det ved jeg ikke, eller fordi de var begejstrede. Men flink var de. Sådan noget, det kan jeg godt lide. Det er klart. Ved du hvad, Hugo? Vi synes også, du er rigtig flink, og vi kan også rigtig godt lide at snakke med dig. Hej, men kan vi ikke... Jeg vil også godt lide at snakke med jer. Jeg synes også, I virker faktisk temmelig kvik. Den ro skal jeg. Men det er jeg glad for, at du siger, Hugo. Det er ikke så tit, at vi får det at vide, nemlig. Nej, men jeg kan også godt sende det skriftligt til vedlagt det billede af mig selv. Men altså, det er måske for mig at gøre ud af sådan et indslag, jeg har du. Ved du hvad? Hverken, altså, intet mindre kan gøre det næsten, vil jeg sige. Og jeg tror, hvis du gør det, så sætter vi det i en lille fin ramme. Og sætter op herinde på bordet. Det vil vi meget gerne, Hugo. Ellers, det er gået ganske glimrende. Jamen, det lyder også sådan, Hugo. Jeg skal ud og nu her i eftermiddag, der skal jeg ud til noget, der hedder Nørholm, og holde foredrag. Det er sådan mere blandet publikum.
Wow. Og ja, ikke så mange fordi kvinder. der er også en hel del mænd imellem, så der er jo pisket til at være lidt mere, lidt mere saglig. Og så i hvert fald forsøge at se fornuftig ud. Det smed jeg over bordet i går og tænkte, skide være med det hele. Nu tager du chancen og er lige frem. Og det gik godt. Men nu skal du passe på, hvad konen siger til det. Jo. Men altså, når jeg endelig ser hende igen, så jeg er ikke bleg for at stikke hende en løgn. Det er ligesom, når jeg har været ude, og de for eksempel har disket op med Utello-lavkage, og hun vil ikke have, at jeg får sådan noget. Når jeg så kommer hjem, og hun så spørger, hvad fik I så til eftermiddagskaffen? Så siger jeg, at jeg tog bare 2 halve gulerodsboller med grøn salat. Så kan jeg godt sige, så kan man se på hendes fjes, at hun tror mig overhovedet ikke. Men sådan er det jo så meget. Tilværelsen er jo ikke let for os alle sammen. Selvfølgelig. Hugo, tak fordi du måtte ringe til dig. Ja, og du gjorde i hvert fald tilværelsen lidt lettere for os i bare et par minutter. Tusind tak skal du have, Hugo. Ja. Hej. Kan I have godt? I lige måde. Hej. Hej. Ja. Det var Hugo. Man får ikke mange ord indført. Og det er vist heller ikke rigtig nødvendigt, vel?